Hej YouTube, og velkommen til. I kan nok huske fra den tidligere video, at jeg havde købt sådan en her. Men der var så nogle kugler, der sad fast i løbet, så skulle jeg så have lavet dem et sted på eksamen. Men de kunne ikke finde ud af det, så de satte den til hvad skal vi sige? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Sådan at den kom til København, men ja, de kunne ikke lave den, så ja, så jeg har købt en ny. Kan I også se der? Der. Den skyder ikke. Den skyder. Hvor står det henne, hvor meget den skyder? Den skyder. Nu kan jeg ikke huske, hvor meget den skød fra sidste video. Den er 167 meter i sekundet, og det er 200 og 21 AFF, eller FPS. Ja, fod. Men det er så det. Så når jeg kommer hjem her, så vil jeg så, hvad hedder det, lave en anden video, hvor jeg skyder med den. Den er nemlig ret kraftig, det var den sidste i hvert fald. Men jeg har simpelthen fået en helt ny, fordi de ikke kunne lave den gamle. Og de gad nok heller ikke. Ja, men det var det. Husk, like, subscribe, abonner, kommenter. Ja. Hej hej.